Vi skal prøve at se på den her opgave, hvor vi ud fra en given mængde plade, det her tilfælde 2 kvadratmeter, skal vi bygge en kasseformet beholder med størst muligt volumen. Og når jeg siger kasseformet beholder, så skal jeg lige se, om jeg kan få lov til at tegne den. Så er det en beholder, hvor vi har 5 sider. Det er lige den side, vi ikke kan, eller bunden, vi ikke kan se her. Som så er karakteriseret ved en højde, altså den her afstand, en længde her og en bredde. Og det er så de parametre, der beskriver, hvor stor kassen er. Det er også dem, der beskriver, hvor stort et overfladeareal kassen har, og det overfladeareal, der bestemmer, hvor meget plade vi skal bruge. Så hvis vi lige prøver at skrive de her to formler op. Der vi har volumen, og der afhænger L, B og H. Så er den produktet af de her tre størrelser, fordi det er længden gang bredden gang højden. Tilsvarende så har vi en overflade, som igen afhænger af de her tre størrelser. Og der skal vi lige her nedenunder. Der skal vi tælle bunden med, men vi skal ikke tælle toppen med. Så derfor har vi L gange B, fordi det er arealet af bunden. Og så skal vi lægge den ene endevæg til, og den anden endevæg, så det bliver 2 gange højden af væggen gange bredden. Og tilsvarende plus 2 gange højden gange længden. Og det er sådan lidt ligesom det, vi umiddelbart kan stille op ud fra opgaven. Næste skridt bliver så at sige, hvis vi nu kender 2 af værdierne, for eksempel, hvis L og B er kendt, så er spørgsmålet så, hvad er H? Og det kan vi bestemme ud fra formlen her ved overfladen. Så jeg kunne prøve at skrive, vi har de her 2 kvadratmeter. Det skal så være lige med overflade af L, B og H. Og der kan vi så i stedet for overflade, altså bruge funktionen direkte, så kan vi indsætte det udtryk her. Det kommer vi til lige om lidt. Men inden det, så smider jeg lige enhederne væk, fordi så er der mindre at holde styr på. Godt. Så kan jeg skrive den her ind. L gange B plus 2 H gange B plus 2 H gange L. Og det næste skridt, det er egentlig bare at isolere H. Det vil sige, at vi samler alle led, hvor H indgår på den ene side, og lad alt andet stå på den anden. Så det er noget med 2H gange B plus 2H gange L. Og det, der står tilbage, det er den her L gange B. Og så har vi en værdi på 2. Den skal vi trække fra. Og så er det noget med at sætte uden for parentes. Det er noget med 2H B plus L. Og så ender jeg så med, at H har den værdi herovre, hvor vi tager højre siden, og så deler med det på venstre siden, der ikke er H. Så er 2, og så B plus L. Sådan her. Fordi nu har vi et udtryk for H, hvordan den afhænger af L og B, og det areal, vi har til rådighed. Og det kan vi så indsætte i den oprindelige volumen. Så nyt volumen kan vi definere, der afhænger kun af længden og bredden af beholderen som volumen. Og så L er givet, B er givet, og så H i
stedet for h, så skriver vi så hele det over, udtryk herover l gange b minus 2. Sådan her. Godt. Og så har vi en funktion af to variable, og den skal vi så prøve at gøre så stor som muligt. Nu begynder det at blive rigtig svært at overskue i hovedet, så vi kan prøve at tage den videre i Matematica og se, hvad den kan hjælpe os med. Så vi starter lige Matematica op. Ny tom notebook. Oh, det var ikke det, jeg ville have fat i. Så kan vi lige prøve at skrive eller lave de samme beregninger som før. Bare i Matematica. Først så definerer jeg funktionen volumen, som er funktionen af længden, bredden og højden. Og så bare er produktet af de tre. Derudover så laver jeg også overfladearealet, der igen er funktion af de tre værdier. Den skal også være her. Og så kan vi så bruge solve til at finde ud af, hvad er h udtrykt ved L og B, vil jeg sige overflader. Den skal vi lige med 2, og vi gerne vil bestemme værdien af h. Og så gemmer jeg lige resultatet i den her h-valg variable. Og det var den ikke særlig glad for. Nu ved jeg, at der er en anden funktion, der hedder insolve, der sandsynligvis kan løse vores problem. Nå. Det er fordi, jeg har defineret funktionen forkert heroppe. Der var et underscore h i stedet for h underscore. Sådan der. Det så meget bedre ud. Nu har jeg så en erstatningsregel, der siger, at i stedet for h, så kan jeg så bruge den brøk, der står herover. Det kan vi så bruge til at definere den her funktion nyt volumen, som kun afhænger af L og B, og som er den oprindelige funktion volumen. L, B og H, hvor vi har brugt den her erstatningsregel. Nu må jeg lige se, hvordan det ser ud. Det ser fornuftigt ud. Grunden til, at jeg har brugt den her first, det er, at H-valg, det er egentlig en liste af en liste af erstatningsregler. Og hvis man bruger det direkte, så vil resultatet heroppe også blive en liste, og det er vi ikke interesseret i. Derfor bruger jeg først en kommando til at hive det første element af den her liste ud. Og så har jeg en liste af erstatningsregler, og så kommer der ikke tuberparentes omkring den her. Godt. Nu har vi en funktion af to variable, og den skal vi prøve at gøre så stor som muligt. Og vi kan for eksempel prøve at undersøge den ved at lave et konturplot